Vi startede konferencen ud med en ambition om at have en dag samtaler, politiske samtaler med en grundpræmis, der hed, at vi talte for fremtiden. Det synes jeg godt, vi kan klappe hinanden på skuldrene og sige tusind tak for det. Så havde vi tre dele af konferencen. En, der handlede om overløb som personligt godt vilkår. En, der handlede om overløb som vilkår for et arbejdsmarked. Og til sidst et politisk tema. Noget af det, som jeg har lidt overordnet, hvis jeg skal lave hurtig overflyvning til med mig, så er det for det første, når vi taler det personlige vilkår. Der tror jeg, at borgerne, de gode borgere på Kalundborgs indlæg, gjorde mig indtryk på mange af os. Blandt andet det her med retten til at sige nej. Altså den her autenticitet og integritet, som retten til at sige til og fra sikrer de borgere, der måske i forvejen er presset på nogle livsomstændigheder. Det er noget af det, der måske kunne reflekteres med borgerne i en eller anden version. På arbejdsmarkedet og hvad angår borgerløb som vilkår på arbejdsmarkedet, så hæfter jeg mig især ved en fornemmelse af, at det her det er ikke et spørgsmål om fagbevægelsen eller ej. Det her det sker kun med enormt tæt samarbejde omkring nogle arbejdsmarkedsstrukturelle vilkår. Det er ikke et spørgsmål om, at borgerløb skal erstatte noget her. Tværtimod. Og hvad angår det politiske arbejde, så synes jeg også, at nærmest dagens sidste kommentar om, at for der er en arbejdsgruppe med alle de her aktører, alle de her interessenter, der er på markedet, der arbejder med borgerløb, at vi skal række hånden ud efter andre. Det er godt, at vi ikke ser nogle ting, det er nøjagtigt, det som vi selv gør, men det handler om at få etableret dialogen på tværs af forskellige organisationer i samfundet. Det var ordene fra mig som moderator i dag. Er der nogen? Josefine vil gerne sige, at det sidste år, det synes jeg er dejligt. Ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I er kommet. Jeg er ked af, at jeg simpelthen ikke har kunnet nå at være her hele dagen. Det har altså ikke været af egen fri vilje. Senest har jeg lige været til møde med sundhedsministeren om genomcenteret, så jeg varetager mange forskellige ting. Jeg håber, og jeg har fornemmet, fordi jeg har lige været inde og kigge en gang imellem, at der har været nogle rigtig, rigtig gode drøftelser. Nu kan jeg se, at der er nogen, der ligger i hvert fald. Jeg snakkede med Benny Sovn fra, hun var meget begejstret for at have fået lov til at komme her, og synes, at det var rigtig dejligt, at vi også involverer fagbevægelsen. Så tusind tak, fordi I er kommet, og tusind tak til borgernes gruppe. Men jeg ved ikke, har I vist jer selv frem? Men tusind tak til jer, fordi I er bare knoklet. Så flot, og skal vi ikke kunne lade være det sidste ord i dag. Giv dem et godt. Og så...